det her på sig? Hvad du har? Det er en kano. En kano? Ja, som jeg har byttet min knallert væk for. Så ja. Byttet lige, så fik jeg en kano, og så fik han min knallert. Det var da meget dejligt. Det var det, der med det. Ja. Så i går aftes, der startede vi to jo rigtig sent med at pusse. Eller med at fjerne en lak. Og det har vi fjernet nu, det ligger rundt omkring på gulvet. Ja. Så har vi været ved at pusse og spartle. Det gør det rigtig godt. Nu holder vi lige ølpause. Ja, nu har vi. Nu er vi næsten færdige med at puste. Helt næsten. Nu har vi været over med spartlen en gang. På ydersiden nu. Nu venter vi lige på det tørre, fordi det er lidt tykt nogle steder. Det skal jeg lige have lov at hærde lidt mere. Vi har slevet lidt på det, og det bliver jo rigtig godt. Det er rigtig blødt og lækkert. Hej. Jamen, vi er på vej på kanotur nu. Vi fik faktisk ikke nævnt, at det er jo ved at være noget tid siden vi filmede sidst. Det er jo 14 dage siden, vi har været ved at lave kanoen. Ja, kanoen er færdig for stort set. Ja, den er været færdig. 14 dage nu. Vi skal herover til nærheden af Silkeborg. Der ligger Julsø, og der er sådan en campingplads lige der hedder Små Fisk, og der skal vi hen. Okay. Ja. Så skal vi have kanonen i vandet, og nu bliver det spændende at se, hvordan den gør, og hvordan den egentlig ser ud. Altså, vi har kanonen, som I har set, den lidt med den mat sorte her. Men så nedenunder, der har vi malet den grå. Sådan den er rigtig flot. Så kan du se her, hvis man kommer lidt længere her med. Så prøv at se her nede her. Den ved forenden. Og Martin har vi også med. Ja, hej. Det er ham, der skal sidde her. Og slappe af. Ja, inde i den gode stol. Og så skal han også være optagmand og hyggemand. Ja. Og tænde smøger mand. Tænde smøger. Og tænde smøger og åbne øl for jer. Og finde øl og sådan noget. Ja, ja, ja. Præcis. Så skal vi ikke bare get to it? Jamen, get den. Dip. Hvorfor synker den? Vi skal finde steder, hvor vi lige kan få nogle robrødder ned i halsen. Det her for noget. Hey, nu kommer vi lige ind i et spændende sted. Også lidt lavt her. Oh, vi ikke tage det op? Jo. Vi får et frokost. Hvad har du her, Martin? Jeg har noget... Okay. Max, gå væk. Hvad var det, det var? Det var nogle sardiner i tomatsovs. Det tror ja, det er Max's. Godt. Ja. Og så har vi jo Forborg løbsteg. Og så har vi ålerøget træskjern spejpølse, er det så? Den er lækker. Nå, den er nok så, lækker, ja. Og så har vi Connie Carl rugbrød med. Det er bare det bedste. Så kan vi bare løbe over. Kongo. Kongo Carl. Nej, Connie. Og så har vi faktisk også smadret masserin. Det havde jeg helt glemt. Jeg havde smadret masserin tærter med. Jeg har faktisk to smadret masserin tærter med. Og så har vi bare gode kiks, chokoladekiks, dårlige kiks og digestiv. Og så har vi en enkelt øl med, vi skal dele alle tre. Og vi har også rom med. Nej. Fordi man skal have rom på en skonnert. Ja. Ja, det er rigtigt. Så plastikpose med. Men hvis han kommer ud, kan han ikke tage nogle flere øl med, så måske. Ej, det smager vildt godt. Smager det jo. Ja. Er vi ude i skoven og drikke frokost? Det var det. Ja, og jeg skal have en spejepølle med. Skal jeg i hvert fald også. Ja. Papirstynde skiver. Ja, sådan kan jeg bedst lide, når jeg er på kanotur. Der er snittemaster. Pølsesnitter. Pølsemesteren, det er mig. Pølsesnitteren. Pølsemester Max. Han kommer. Skal du holde pølserne for snitterne? Ej, du er altid så fuld af sjov, Lasse. Jamen, jeg vil lige hjernen, den kører bare. Ja.
Og jeg hørte Max's redningsvest. Hvorfor fanden har du egentlig min redningsvest på? Nej, det ved jeg ikke. Vi er kommet herind på et lille stykke å ude ved siden af Julsø. Og vi har været inde i H.C. Andersens briller og kigge, og så var klokken ikke så mange. Så nu besluttede vi os for, at nu måtte vi nok hellere tage lidt rundt og kigge. Så nu er vi lige her i et utroligt naturskønt område. Det er bare rigtig flot, og der ligger rigtig mange af de der svaner. Og med deres små, grimme ællinger. Hvad er planen? Planen er nu, at nu sejler vi lidt ud af her, så ser vi, hvad der så sker, og så vender vi hjem af igen ved 3:30 tiden, tror jeg, 5-4, sådan at vi er tilbage ved de små fisk ved 5:30 tiden, sådan at vi kan få noget og slået leje op og lavet lidt mad og drukket lidt øl og sådan lidt, inden det bliver alt for sent. Vil du se, hvad vi laver? Prøv at se her. Ris. Så har vi sovs. Det er Onkel Bennys kaj. Onkel Bennys kajsovs, den er god. Den er rigtig god. Og her, der har vi simpelthen La Tornado del Suino, som jo er jakaborgbøffer. Kan I berette noget spændende? Ja. Altså, vi har været ude og sejle den her skide kano. Vi har også fundet nogle sjove mennesker. Har I peber med? Vi har fået en god venner herovre. Vi har fået en god venner bag dig. Vi har lige lånt magt i bilen. Vi har lavet en rigtig god telt ud af vores kano. Hej Lasse! Hej Martin. Er du lige væltet på stolen? Lidt. Ja, så sidder vi hernede ved de små fisk. Vi har fået lækkert aftensmad. Og nu sidder vi bare og hygger lidt og får lidt hej og bål. Min sko den tørrer lige, fordi vi skulle lige tisse. Og så var det lige lidt mere vakkelvåren, den man lige skulle tro. Og så smuttede min sko lige i vandet. Heldigvis ikke tis, der har glemt blødt. Så, ja, nu sidder vi lige her. Der er ender hernede bagved, og Lego båd ude på vandet. Nej. Se. Lækker kage. Fuck, det brænder på en ben. Bål. Vi har bål, jo. Ja. Jeg vil have en cigaret, men hvor er mine cigaretter? Der er nogle her. Lad mig ryge en af dine cigaretter. Ryg endelig. Morten Poul skal også have en cigaret på. Er kameramænden, skal jeg vist og lyge? Jo, lad os lige rapportere først. Det er vores sjove naboer, der bor derovre. Det er sjovt. Men har I noget rapportering, siden vi kom hen til teltet? Vi filmede kort. Ja, vi filmede kort, vi kom den op. Men lige bing, så er de væk. Nu sidder vi bare og hygger. Nu skal vi bare drikke os en kæppe i øret, så vi kan falde i søvn uden problemer inde i det her kolde telt, vi har lavet os. Ja. Jeg ved ikke, har du set teltet, kamera? Men der er to pagajer herinde.